Var man taget ud til go-kartbanen i Brøndby for bare et par år siden, så var man mødt en låst dør. Men i dag er vi taget herud, fordi vi ved, at døren den er blevet åbnet. Goddag og velkommen til. Ja, det var så dig, der har åbnet for dørene her. Tak for det. Vi glæder os jo til at komme ud og prøve at køre lidt race. Jamen helt klart. Hvis du går rundt om herovre. Ja, tak. Hvad fik dig til at kaste dig ud i sådan en speciel branche her? Jamen, det handler nok mest om, at jeg har arbejdet som vagt i nogle år, og lige pludselig, da man sidder der og keder sig lidt på arbejdet, når man sidder alene en gang imellem, så fik jeg altså ideen om, at jeg synes, at der manglede en god go-kart-hal i København, og det er simpelthen det, så jeg har arbejdet hen imod det, vi har nu. Det her, det er jo det ultimative at kunne forene ens drengedrøm til ens levebrød. Ja, det har du ret i. Der er så desværre en masse arbejde, der følger med, så det er ikke alt sjovt det hele. Det er en udfordring, og den har jeg simpelthen valgt at tage op. Indtil er det gået rigtig godt. Folk har taget rigtig godt imod stedet. Kan godt lide banen, kan godt lide kartene, kan godt lide stedet. Så det er positivt. Hej. Hej, mit navn er Rune. Det er mig, der skal give dig sikkerhedsbriefing og vise dig ned i omklædning. Så hvis du kommer med mig, så skal jeg lige vise dig, hvad det drejer sig om. På venstre hånd her, der har vi vores briefing og sikkerhedslokale. Ja. Og det er så herinde, vores briefing den foregår. Værsgo at tage plads på forreste række. Jeg har en instruktionsfilm, jeg gerne vil vise dig. Vores opmærksomhed er altid rettet mod din sikkerhed. Sikkerhedsselerne skal altid anvendes, og styrthjelmens stropper skal altid være fastspændt. Er man kørt fast, er motoren slukket, eller der på anden vis problemer med go-karten, skal man blive siddende i køretøjet med en løftet arm, indtil personalet kommer. Ja, og når vi nu om lidt gået i go-kartsene, så er det vigtigste det er at holde øje med det orange lys på banen. Vores kørelys, som der lyser, så standser man stille og roligt. Hold øje med det røde flag, hold øje med det ternede flag og det sorte flag. Og så handler det om at køre forsigtigt og passe godt på hinanden. Vi sætter sikkerheden forrest. Det er meget vigtigt for os. Hvad er der forskellige løsninger, hvis man gerne vil ned og prøve? Som uerfaren eller som erfaren? Hvad er der forskellige muligheder? Vi har selvfølgelig en masse drop-in-tilbud, som simpelthen bare handler om, at man kan komme ind fra gaden af. Man kan selvfølgelig også ringe og høre, om der er plads. Køre 15, 30 eller 45 minutter. Man kan også vælge at køre et Grand Prix. For eksempel et almindeligt Grand Prix, 2-delt kvalifikation og så en finale. Eller noget Formel 1 Grand Prix, som er 3-delt, hvor man først træner, så kvalificerer man, og så tager man en finale. Så der er lidt for hvert. Større arrangementer, Le Mans, der har vi til det, så vi kan tage rigtig mange mennesker på samme tidspunkt. Der er lidt for enhver smag. Et Le Mans, det er simpelthen, hvor man er delt op i hold. Man deler som en kart, så der er en udfordring med hensyn til at kunne samarbejde, kunne lave nogle hurtige skift, kunne simpelthen ud og så sætte nogle gode tider, sætte en god strategi. Lidt ligesom som Christensen, når han kører til Frankrig og kører Le Mans. Så går vi herned i omklædningen, hvor vi har hjelme og dragter og huer og handsker osv., hvor man foretager sin omklædning og ifører sig køredragten, hvorefter man går ned til banen, hvor kartsen er klar. Ja, så kan jeg se, at du er ved at være omklædt, og du er ved at være køreklar. Jeg er klar. Det er altid. På skærmen heroppe kan du følge med i, hvad nummer kart du skal køre i. Står dit navn ud for, hvad løbet det er, du skal køre. Og hvad position du skal starte i gridden. Nu, i de der løb er der kun sat op til dig i første omgang. Så derfor så er du velkommen til at tage plads i kart nummer 1. Ja, tak. Den, der holder forrest der. Så skal den klipses på maven. Yes, og så strammer vi lige her. Du sidder godt. Sidder du godt der? Det er fint. Det er super. Så er der sådan set kun tilbage at starte karten. Så er du sådan set køreklar. Så er der bare det, hvis dit visir det dukker, når du kører, så kan du trække det lidt op. Og ventilationen den står åben i hjelmen. Og det er rampen ud. Når du kommer ud over, hvor rampen slutter, så giver du den bare gas, og så kører du stille og roligt første omgang, og så kan du bare give den noget at leve af. Okay?
Den ser meget stor ud, banen her. Hvor stor er den i forhold til resten af dem, der er her i København? Vi er en af de største her i København. Man har faktisk 4.000 kvadratmeter under tag. Så det er ret stort. Hvor mange karts har I? Der er 18 karts til de voksne, 4 til børn mellem 8 og 12 år. Så man kan følge sin tid, mens man kører på banen. Man behøver ikke at vente til løbet er helt slut for at komme ud og se, hvor godt man nu har kørt. Men det kan man faktisk se direkte på banen. Så kan man altid forbedre sig. Og en sidste lille ting, jeg har lagt mærke til, som jeg heller ikke har set andre steder, det er det her med vores indtjekning. Man registrerer sig, og det gør man, fordi at man derefter får tilsendt løbsresultaterne direkte efter løbet, både på mail i form af en pdf-fil, og på Facebook, hvor vi har en rigtig god applikation derinde, hvor man kan sammenligne ens egne tider, man kan følge ens egen historik, man kan sammenligne tiderne, man kan sammenligne omgangstiderne med alle sine venner, og man kan også sende en invitation ud til at komme ud og tage et rejse. Rigtig meget for pengene. Det er en fair pris for den oplevelse, man får. Man får sved på panden, spænding, konkurrence og en rigtig god omgang adrenalin. Ikke noget, man får andet sted.